God mandag eftermiddag. Jeg har læst et Anders Sandblad og lige hentet en stak mere. Men man kan også se, at det der Anders Sandblad, de er blevet sådan lidt utidssvarende unge børn og unge i dag med iPhone og alt muligt. Virker nok lidt mærkeligt med Klaus Krege og alt muligt. Med sådan nogle underlige biler og sådan noget. Ja, for sådan, når man er barn, det ser så lidt mærkeligt ud her over 2021. Og med store stykke ulve og alt muligt mærkelige ting der. Sådan nogle mærkelige gamle tog og sådan noget. Det er da i hvert fald ikke særlig tidssvarende. Men jeg ved ikke, hvordan din moderne Anders Sandblad for eksempel sådan nogle mærkelige gamle biler der. Klaus Krikke og sådan noget der. Om det er noget, børnene de gider at læse en rigtig dag, det tror jeg ikke. Jeg tror, at tiden nok er ved at løbe fra det der Anders Sand. Jeg ved ikke, hvor meget børn læser Anders Sandblad. Og køber det, det tror jeg ikke, sådan så mange der gør, som de gjorde mange år siden. Yes. Men ikke fordi jeg synes, Anders Sand er noget fantastisk. Jeg synes ikke, Anders Sand er bare helt super fantastisk. Er sådan lidt kedelige, historier, nogle af dem der. Der er sådan nogle opdægtede, vrøvle historier, mange af dem. Men jeg tænker på, at man kan jo købe, der findes jo millioner af sådan nogle danske Anders Sandblad. Man kan købe sådan nogle Anders Sandblad mega billigt. Se på Blåvis, man kan få dem for en krone styk. En krone eller to kroner styk, alt muligt blandet for 90'erne op efter. Jeg tænkte på en gang, og jeg skal trykke sådan en masse visitkort til Monko TV. Sådan nogle almindelige visitkort. Der hedder, der skal bare subscribe Monko, subscribe YouTube Monko TV. Sådan nogle visitkort. Som jeg skal signere, jeg skal bruge det til reklamegaver. Til at dele ud, for eksempel, jeg kan sagtens gå ind på Strøget, gå ind i København. Og så have 500 signerede visitkort med, jeg sprang rundt og delte ud to mennesker på Strøget og Købmagergade. Islands Brygge og sådan noget. Så kunne jeg sætte sådan et visitkort fast på et Anders Sandblad. Med sådan en clips. Jeg kunne også lave sådan nogle små reklameposer med sådan et visitkort fra Monko TV, det er med underskrevet, som er sådan en lille pose med et Anders Sandblad i, og sådan en lille pose slik eller popcorn. Sådan et lille snack. Man kan få en pakke popcorn for 4,5 kroner. Jeg tror sådan en kæmpe pakke popcorn koster 4,5 kroner i Netto. Men med sådan en Anders Sandblad kan man få for en krone styk. Nogen forærer dem endda gratis væk. Jeg så simpelthen på blå vis gratis til afhentning. Jeg tror også, man har stak på 700-800 Anders Sandblad, så det er desværre bare at sælge dem for en krone styk. Så men det er ikke særlig mange penge i dag, en krone. Altså, de kunne bruges til sådan nogle reklamegaver. At jeg giver et Anders Sandblad væk. Med et visitkort til Monko TV. Kan jeg jo give til folk, der ligger på stranden eller sådan noget. Så kan jeg gå rundt og få jer med et Anders Sandblad med et visitkort, og de skal subscribe til min YouTube-kanal. Så med en lille pose eller andet. Man kan også få sådan nogle gajoler med tryk. De kan så nok måske koste 10 kroner. Det koster mange penge stykke. Man kan få sådan nogle små gajolæsker med lakrids. Pastels og gajol som reklamegaver med et tryk på. Det kan man gøre. Så kan man lave sådan en lille pose. Sådan en lille gavepose med et Anders Sandblad med en pakke gajoli. Et eller andet, så med en pakke chips i eller sådan noget. Popcorn, sådan en lille snackpakke der. Så med et visitkort. Man kan lave sådan en små gavepose. Det hedder gaveposer. Man kan lave nogle små gaveposer. Ej, jeg synes ikke bare, at jeg skal smide dem ud.
Så mange har jeg altså heller ikke af. Det er ikke sådan, at jeg ikke kan være mit hjem for Anders Sand med. Jeg tænker på at lige at tage mig et glas cola. Jeg vil lige læse. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave i dag. Så jeg vil tage mig og læse nogle flere Anders Sandblad. Det har jeg ikke gjort flere år. Nej, det er ikke sådan, at jeg har så mange Anders Sandblad, at jeg ikke kan være mit hjem. 10.000 viser Anders Sandblad. Jeg har kun det, der står heroppe. Det, som står heroppe nu, er fra 1950 op til 1980. Jeg har så ikke nogen for... Jo, jeg har nogen for 79, det har jeg. Men så skal jeg også, hvis jeg skal samle fra 1950 til 1980, så skal jeg også... Så er det jo det, jeg skal gemme også. De her fra 1980. Altså, hvis jeg skal gemme til 1980, så er det jo også det her. Så er det jo det her. Det må jeg lige finde ud af der. Så det kan bruges som sådan nogle reklamegaver der. Hvis man kan få 1000 af sandblade for 1000 kroner, så kan man altså give 1000 af Anders Sandblade væk med sådan et visitkort fra Monko TV der. Så kan folk jo, de kan bare beholde Anders Sandblade eller smide ud. Hvis man står ved Nørreport station eller sådan noget, og deler og leder efter nye subscriber, så kan man dele signere visitkort ud og så stikke dem sådan et Anders Sandblad der. Til unge, der er på vej ned i S-tog og sådan nogle ting der. Eller ligger på stranden eller går nogen. Der er ikke mange unge, der vil sige nej til gratis Anders Sandblad. Det koster en krone stykke. Altså for mig med en krone og to kroner stykke, det var da en billig reklamegave. Og så kan man købe sådan nogle små folieposer, man selv kan lukke med sådan noget gavebånd. Jeg vil lige prøve at finde ud af sådan nogle ting. Man kan lave sådan nogle gaveæsker. Ej, man skal købe sådan nogle små plastikfolie, poler på, ikke folie, men sådan nogle små, tynde plastikposer. Man kan bruge som gaveposer. Man selv kan lukke med et gavebånd eller sådan noget. Yes, det var sådan en idé, jeg fik der. Men jeg fortsætter med min Anders Sandblad her. Og læste, det er jo rigtig flot vejr og sommer og sådan noget. Ej, smid mod, synes jeg ikke, man skal gøre. Skal jeg ikke smide mod. Der er nogen, der synes, det var meget sjovt. Det kan jo bruges til bare at ligge og så hellere give dem væk. Hellere give dem væk, end at smide ud. Det er så nok den normale pris i en genbrugsbutik. 2-3 kroner eller sådan noget. Og sådan en krone. Man kan få dem for en krone på blå vis.